Jeg kan ikke være 100x! Der er også! Fuck! Hvad er der? Det er sindssygt der. Det er sindssygt der. Det er husk der. Det er 10k. 10k i hvert fald. Holy moly! Holy fucking mormor! Lider af fucking lort, det mener jeg. Hjerter, mand. Hjerter! Ja! Okay. Det er 100.000, 100.000. 100.000. Kom nu, mand. Mangler lige her. Gør det! Nu. Kom nu. Hele vejen. Hele vejen. 10. 10. Gør det igen, gør det igen. 8. Og så sidste. Sidste også. Yes! På 25! Yes! Yes! Driller! Driller! Fucking driller! Let's fucking go! Det er ikke en line, det der, dog. Skal vi have hernede eller heroppe? Okay, så snakker vi. Skal vi have gode symboler nu? Der snakker vi! Skal vi fandme have nogle gode symboler nu, dude? Tryk på den ny! Tryk på den ny! Tryk! Kom på det! Jeg skal ikke sidde nede, mand! Ej, skyld på hele vejen. Ej! Ej, kom! Hvad? Det var Kom! Kom, du træk! Kom nu, Regan, så er du kæmpe. Det er lortesymboler. Kom nu. Mere X, mere X, mere X, mere X, mere X. Kom nu, baby, mere X. Nej. Mere X, mere X, mere X. Kom nu. Mere X. Mere X. Okay, we. Kom nu med we, please we. We. Offside. Men det kæmpe. Kom nu. Bah, hvad er det, du siger du? Sluk musik. Kom nu her. Kom nu. Ind her. Unmute. Kom nu. Okay, kom nu. Nej. Lad nu her. 3 spins. Re. Lad nu være. Nej, kom nu. Hvad rammer vi her? Hvad er det? 2x. Lad nu være. Giv mig noget mere ordentligt. Det kan være godt, chat. God x. 5. Det er huge. Nej, jeg troede den var højere op. Hvad er det? Ja, okay, vi tager det sgu. 21! Nej, mere. Kom nu, mere. Please, et hit til. Vi skal have 40.000. Kom nu, 40.000. Så er det udbetaling. Nej, det er kun 3.000. Ja, okay. Kom nu. Nej. Kom nu. En drag. Wild her. Yes.
Yes! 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 Kom nu! Kom nu! Kom nu! Five Lions Plinko Peter. Det er fuldstændig vanvittigt scener. 97.100 kroner. Ja! Premiums, ikke det der. Det er 4 lapper det der, kom nu. Premiums. Ikke det der ost ting der. Blå hunden første, blå hunden første. Lad nu være med osten. Blå hunden, mand. Hvad sker der? Hej. Hvor er det til grin? Hvor er det til grin? Ja! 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 Vi er der. Ka-ching! Hvor er det fucking vigtigt. Det er så man fucking gør det. Puh, puh! Nå, gutters. Botten, vi kører spin så færdigt. For fuck, jeg multi henne, mand. Ja, kom. Flot. Kom, bananer. Åh, det er lille. Ja! Det er 50 nok igen. Hvor er det vigtigt, mand. Hvor er det vigtigt. So close to the post, we are losing this fight. Holy fuck, mand. Fuck, det er vigtigt der. Så er der alligevel profit, gutters. Profit på kanalen. Oj. Jo. Nej. Okay, så skærm jeg fik. Kom. Ind med masser af Belægget! Chop! Nej, Det er fint. Men var det ikke 80? Er det ikke 80 løg, det der? Nej. Det er kun 20.000, mand. Okay, det er huge. Det kunne være godt her. Jeg løber. Hey. Kom. Hey! Okay. Det er fint. Det er så fint. Altså, jeg har aldrig set det der med skibet. Hvad sker der? Hvad sker der? Ja. Tom of Det var ikke Madness. bare 2 ekstash, jeg var gået. Så har vi sgu da ramt. Nej. Kig. Hjerte. Kom nu, 50 laps. Mormor stod på kanalen. Mit hjerte. Kom, lad mig se en 100x. Kom. Hvad med nogen? Kom nu. Videre. 5.000 mere. Skål, chat. Skål på faktisk godt. Skål på faktisk godt. Kom. Satan, mand. Oh! That's 20,000 eggs! That's 200k! That's 200k! That's 200k! That's 200k! Another multi! Ah! Oh my god, that's been a million! 50! Oh my god, that's big! Come on! Oh my god. Multi! Oh my god! Oh my god, that would have been a million! That would have been a million if that hit! Multiplier, fuck it! Oh my god! Oh my god. Wait. Oh my fucking god, bro! That 5x would have been a million! That would be a max win if that hit! Screen is insane. Oh my god! That's a lot with the extra as well. That's like 230k or something. Wait, I thought it was 20k. Wait, is it 200? No, that's the 1000x. Yeah, I thought it was 20k. Oh my Oh god. my god! If that 5x hit, that would have been max win, that would have been a million. Oh my god. Bro, that 5x pay, that would have been a million. That's fucking. Oh my god! Oh my god. 223k! What the? Yes, fruit party, yes, oh my god, yes, oh my god, yes, oh fuck, Oh my fucking god, bro. oh fuck, yes man, oh fuck me, Fuck shit. oh. Max win. I thought it was max win as well. Oh!
might be max win. Come on, it might be max win. Vi på toppen, vi på skejsen.